100 Dragon Balls i single liv. Ba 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 ba. Hov. Gotta get them all. Altså, sig den lige mod den amerikanere. De er fra Dragon Ball. Get a 100 forskellige Kasper M. Imod en, imod en. Sydney Lee Saiyajin. 100 Dragon Ball. Hvad sagde du, Minik? Vil du gerne snakke med mig, når jeg bliver champion? 100 Dragon Ball. Jeg har spillet Star Fox. When a 100 times. Vil du have lidt Gustav? For at 1000 nye Dragon, nye Nokia Dragon Ball. Vi skal på kanetur, besøge også Minik. Vent på mig, stol på mig. Det her er single liv i TV. Nu skal vi se, hvem der er den første gæst. Det er Rasmus' selv i det første datingliv. Det her er den første gæst. Det er den første test. Hvad sagde du, René Diff? Hvad sagde du, Kuno Let? Altså, vi ser ham, Rasmus' selv, i dating. Prøv en single liv dating. Hvad sagde du, Minik? Manne, hammer. Hammer. Jeg er Rasmus' selv taler. Hvad sagde du? Var lige rød Henrik Solgaard. Vil du gerne have lidt mere opvej? Dang it som mig. Mave. Hvad sagde du, Minik? Mave. Hvad sagde du, Lise Rønnes mave? Hejsa. Vil du gerne have lidt Rune Nielsen i bøtten? Hvad sagde du, Niklas Grønlund? Skal det være dig og mig og os to i en orange? Ja.